Som havørredfisker, der er der altså nogle steder, hvor du ikke må fiske. Det kaldes typisk fredningszoner eller fredningsbælter. Det kan være helårsfredning, halvårsfredning eller nogle specielle lokale restriktioner på givne tidspunkter. De her fredninger de er lavet for at beskytte havørredens vandring og er typisk ved udmundingen op til bække og åer, simpelthen for at beskytte havøreden, der trækker op for at gyde. Der er lavet apps ligesom Fishing in Denmark-appen, som vi kommer til at snakke om senere, og som du også kan finde links til nede i beskrivelsen, hvor du kan se de her fredninger på et kort. Så er det altså nemt at se, hvor du må fiske og hvor du ikke må fiske. Udover fredningsbælter, så er der altså også et par andre regler, du skal have styr på, inden du fisker havørred. En af dem er mindstemålet. Hvis du ønsker at tage en havørred med hjem, så skal den altså være minimum 40 cm. Det vil sige, at alt under 40 cm, det skal altså sættes ud igen. En anden ting, du skal være opmærksom på, er havørdens fredningsperiode. Den strækker sig fra den 16. november til den 15. januar. Der kan selvfølgelig være nogle lokale udvidelser af den her fredningsperiode, som er vigtigt, du tjekker op på, før du begynder dit fiskeri. Det er også vigtigt at sige, at det altså kun er havørred i gydedragt, der er omfattet af den her fredningsperiode. Det vil sige, at havøreden er helt sølvblank og har løse skæl, så er den ikke omfattet af fredningsperioden. En havørred i gydedragt, den kendes altså ved, at den har ændret sit skinnende sølvudseende til en noget mere farverig dragt. Det kan være en dragt alt lige fra mat sølv over i brunlige og gule nuancer. Danmarks Sportsfiskerforbund har været så venlig at udlåne os de her billeder, hvor man tydeligt kan se, hvordan havørreden ændrer sit udseende kontra hvilket stadie den er i. Ydermere har Danmarks Sportsfiskerforbund også en rigtig god artikel liggende, hvis man gerne vil læse mere om, hvordan man egentlig kan kende en havørred i de forskellige faser af dens liv. Typisk så siger vi, at der er en blankfisk, den er helt blank. Så er der en gydefisk, altså en fisk i gydedragt, som er sådan lidt mere brunlig gullig. Og så er der så også en nedfaldsfisk, eller også kaldt en nedgænger. En nedgænger, det er altså en fisk, der har været oppe i åen for at gyde, og som er kommet tilbage. Og typisk så er den her fisk altså noget slank. Den er afkræftet, den er ikke blank mere, og den kan have sår og svamp på sig osv. Det er altså en fisk, som skal komme til hægterne igen, og det er bare rigtig god etik, uanset om den er inde i sin fredningsperiode eller ej, og sætte sådan en fisk ud igen, så den kan komme sig, og så kan du eventuelt fange den, når den er stor og blank.